De bar nogle små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem. Disciplene truede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem: "Lad de små børn komme til mig. Det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg jer, den der ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det." Han tog dem i favn, lagde hænderne på dem og velsignede dem. Amen. Da Christian den 4. i 1596 blev kronet, ja, der var det en fest af dimensioner, som Norden aldrig tidligere havde set. Med store ridderspil. Der var både finkulturelle og organiserede, ligesom de nytårstafler, som vores dronning for sidste gang har inviteret til i den forgangne uge. Men det var også folkeligt. Det var også pompøst, hvor der dengang efter sigende flød vin i kongens fontæner rundt i København og blev uddelt kongelige mønter til de fremmødte. På samme tid som Christians indsættelse og senere imponerende byggetrav, der levede der i Frankrig en filosof, der hed Descartes. Og han kom på nogenlunde samtidig med en udtalelse, der har præget vores syn på verden og på os selv lige siden, for han sagde og skrev: "Cogito ergo sum", altså latin, som oversat betyder: "Jeg tænker, altså er jeg." Eller: "Jeg tænker, derfor findes jeg." "Jeg tænker, altså er jeg." Ja, det har fået os til grundlæggende at mene, at det vigtigste, der er at sige om os mennesker, er, at vi tænker. Og derfor har alt det, der har med fornuften og tænkningen at gøre, ved det vigtigste. Alt det, der kan tælles, måles, vejes og forklares, det er vigtigt. Alt det, der kan udtrykkes i ord og måske endda skrives ned, det er det, det kommer an på. Der er rigtig mange gode grunde til at fastholde fornuften som grundlæggende. Og det er slet ikke min tanke, at fornuften skal skydes i sænk, når vi overser noget, hvis vi alene vil se på fornuften, på tænkningen og på det skrevne. Der er utallige eksempler på, hvordan vores vestlige tænkende kultur har overset vigtige indsigter undervejs i vores erobring af andre verdener. Og den ikke talende del af skaberværket har vi jo ofte overset, fordi de ikke tænker som os, og jo i hvert fald slet ikke skriver deres tænkning ned. Ja, så var dyrene nok overhovedet ikke så vigtige som os. Og når de ikke kan tale vores sprog, har vi tænkt, at de nok hverken kan resonere, og så mænd nok heller ikke føle smerte. Den rene tænkning, uden sans for andre former for kommunikationer, forholden sig til verden, har ubetinget bragt både stor visdom, stor lykke, men også stor ulykke med sig. Jeg tænker, altså er jeg. Cogito ergo sum har også påvirket vores måde at opfatte Gud på. Vores tro er primært blevet sådan en intellektuel foreteelse. Vi vil kun have at gøre med ting eller oplevelser, som vi kan forstå eller forklare, og hvis vi ikke forstår, hvad vi læser, hører eller ser, ja, så vil vi ofte ikke have med det at gøre. Det er mildest talt en noget reducerende omgang med universets mangfoldighed. Tænk til ende, så bliver vi nødt til at se bort fra alt det, der ikke kan rummes i, jo ind imellem vores ret begrænsede hjerner. Hvad vi ikke forstår, det må vi så tage afstand fra. Den kritiske fornuft er yderst vigtig. Den er et værn mod et farligt sværmeri, hvad vi jo også så under coronaepidemien og sikkert kommer til at se gentagne gange under den kommende præsidentskampagne i USA. Men omvendt kræver troen også en åbenhed, der tydeligt træder frem af de tekster, som vi hører fra Bibelen i dag. Tekster, der på forskellig vis nærmer sig, hvad det vil sige at være menneske i verden. Hvad der er vigtigt i vores liv. I vores jo ret så begrænsede tid i levende livet blandt planetens andre liv.
Først hørte vi i salme 8, at mennesket er skabt af Gud. I forhold til det uendelige univers med himlens stjerner, ja, så er et menneske som os ikke så meget, men alligevel tager Gud sig af hver enkelt af os. Og som der står, mennesket har gjort kun en anelse ringere end Gud, og det er sat til at herske over alle skabninger. Mennesket er altså ikke defineret ud fra dets evne til at tænke, men mennesket er, fordi det er skabt af Gud, og Gud har givet mennesket en vigtig opgave at tage vare på jordens øvrige skabninger, vel at mærke tage vare på, ikke ødelægge. Tænk, vi er skabt af Gud. Når jeg ser din himmel, din fingers værk, munden og stjerneren, som du satte dig, hvad der er et menneske, at du husker på det? Et menneskebarn, at du tager dig af det. Gud husker hver eneste af os. Kender hver eneste af os. Holder af os som dem, vi er. Helt uanset vores evner til at tænke, det er slet ikke vigtigt i den her sammenhæng. Det er vigtigt at se, at det at være menneske, det er at være knyttet til Gud. Og hvem er så Gud? Ja, det har mennesker jo tænkt, og fordi vi ikke kan fatte det med forstanden, er vi tilbøjelige til at sige, at ja, så findes Gud nok slet ikke. Det hedder i en anden salme, salme 90, Gud, du er vor bolig, slægt efter slægt. Det er simpelthen et af mine yndlingsbilleder. Gud er en bolig. Vi kan bo i Gud. Gud er et sted, vi kan slå os ned. Gud bor ikke i huse. Gud er selv en bolig. Her kan vi bo. Her kan vi føle os hjemme. Og med den nye viden om, at Gud er et sted, et hjem, vi kan bo i og vide os hjemme i, ja, så er vi også fremme ved dagens evangelietekst, som jeg har læst for et øjeblik siden. En tekst, vi har hørt så tit, at vi næsten kan blive helt døv for dens storhed og betydning. For vi hører den ved hver eneste dåb. Den står hos Markus, og den korte udgave er, at Jesus siger til de forsamlede, lad de små børn komme til mig. Den, der ikke tager imod Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og i dåben understreges også, at Gud er et hjem, eller en bolig, hvor vi er tænkt med. Og i dåben inviteres vi med ind i Guds rige. Vi inviteres til at slå os ned og føle os hjemme, og det er ikke noget, vi kan tænke os til. Tværtimod, Guds rige kan man kun tage imod som et lille barn. Det vil sige i tillid, og uden egentlig at tænke og reflektere. Vi skal selvfølgelig ikke slå hjernen fra eller hænge tænkningen til tørre i våbenhuset. Der er utallige eksempler på, hvor følelse og åndelighed ender, hvis vi glemmer at stille spørgsmål og undrer os og i det hele taget tage tænkningen med på råd. Hjernen er et fantastisk netværk af muligheder. Men der er langt mere at sige om os mennesker, end at vi er tænkende væsener. Og i troen, ja, der begynder og ender det hos Gud. Vi er skabt af en guddommelig vilje og kærlighed. Vi er inviteret ind til den fest, vi af mangel på bedre udtryk kalder Guds rige. Og det er vel at mærke, uden der stilles guddommelige krav til os. Og mon ikke det er derfor, at Jesus trækker børnene til sig? Peger på dem. For under alle normale omstændigheder, hvor der ikke er krig, hungersnød og menneskelig vrede, ja, der får et lille barn, hvad det har brug for af sine forældre, uden at der gøres krav om gengæld eller betaling. Uden regning, som i sangen til mor fra Sio 413, uden regning, uden at skulle gøre noget til gengæld. Det er billedet på Gud. Vi får, hvad vi har brug for, uden at gøre noget til gengæld. Vi får det gratis. Gratis er ordet gratia, der betyder noget. Altså er noget og uden forventning om at skulle gøre gengæld, eller der skal falde betaling ved kasse 1. Det er det, vi kalder vores dåbs nåde. At helt uden at vi skal gøre noget for det, har vi lov til at kalde os Guds børn. Vi har lov til at kalde Gud for vor far. Vi har lov til at komme til Gud med alt, hvad vi har på hjertet. Alle vores bekymringer. Alt, hvad enten det glæder eller sorger.
En anden gave, vi får i dåben, er syndernes forladelse. Det vil sige muligheden for at begynde forfra, når vi har gjort noget, der var helt og dels forkert. Det ligger også i det menneskelige, at vi har en tilbøjelighed til at se os selv som den første og største. Det kaldes synd i kirkelig terminologi. Vi er, som Martin Luther sagde, indkroget i os selv. Vi kender det egentlig alt for godt. Bliver vi ikke kaldt på eller afledt, ja, så kan vi nærmest gå i selvsving og kun være optaget af vores egne små cirkler. Så vi både synder og fejler. Og derfor er vores synders nådige forladelse ikke en tom kirkelig floskel, men kernen i selve det at kunne rejse os, når vi falder. For uanset vores veludviklede evne til at forsvare og ikke mindst forklare os selv, jeg kunne ikke have handlet anderledes, ja, så ved vi godt, at det jo ikke holder i hverken byretten eller i nattens klare erkendelse, når vi ligger der og ikke kan falde i søvn. For også her sætter tænkningen os på plads. Og tyngden er at bære alt det, vi ikke gjorde eller gjorde forkert, kan vi jo ikke tilgive os selv for. Jeg ved godt, at det har fundet en central plads i vores sprog, at vi skal tilgive os selv for vores utilstrækkelighed, men jeg er ikke sikker på, at det virker. Jeg har aldrig oplevet, at min egen overbærenhed kan bære mig ret langt, men jeg har utallige gange oplevet, hvordan en anden kan sætte mig fri, hvis jeg bliver tilgivet eller bare accepteret med mine fejl og mangler. At det forholder sig sådan, var Jesus selvfølgelig klar over. Han så op og fandt i sin tid også mennesker, der bare så meget tungt. Og så var det for dem umuligt at rejse sig op. Til dem og til os, siger han et andet sted. Kom til mig, alle I, som bærer på tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Så endnu en side af at være hjemme og høre hjemme i Gud er løftet om det evige liv. For det evige liv er at kende Guds kalden på hver og en af vi, der jo er de mindste små. Det er at føle os hjemme hos Gud. Det er at vide, hver eneste af os her i dag, sammen med alle de andre, både herinde og derude, at vide, at de og vi er en del af det store fællesskab. Det fællesskab, vi er mange for bedre, kalder kirken. Kirken, der både er den bygning, der ligger her og har ligget her så smukt i århundreder, det er det mærkelige hus, der midt i alt larmen ligger som en helle. Men den er jo også kirken, så meget mere end en bygning. Den er alle os, der er døbt. Det er alle, der bliver døbt længe før os. Alle, der vil blive døbt længe efter os. Så længe vi er mennesker, er vi også Guds. De første kristne, dem der stod i fare for udstødelse og henrettelse, hvis de stod åbent frem for en kejser, når hele det etablerede magtapparat i de første århundreder, ja, de talte om, hvad vi hørte Paulus gøre i brevet til kolossenserne, at alle døbte udgør et legeme, en krop, hvor det tænkende hoved er Kristus. Et andet sprogligt billede er lettere at forstå, at vi er grene på det træ, og Kristus er stammen. Og vi ved, at det er fra stammen, at livet trækkes op af rødderne og gives til selv de mindste og mest usikre grene, som vi godt indimellem kan føle os om. Et nyere billede, jeg hørte forleden i radioen, i en spændende samtale om, hvor vigtigt det er, at vi også gør noget med vores hænder. At vi flytter ud af vores hoveder indimellem. Der er en forsker i håndværk og håndarbejde, der sagde, at vi er masker på vor herres strikketøj. Jeg synes, det er et dejligt billede. Men uanset hvilket billede vi bruger, ja, så er det vigtigt, at vi er knyttet sammen som masker. Og det er ikke noget, vi selv gør. Det er Gud, der knytter os sammen. Det er et fællesskab, der er givet på forhånd. Det er ikke noget, vi skal opfinde. Det er dybest set heller ikke noget, vi skal få til at fungere. Og det er slet ikke noget, vi skal tænke os til. For en krop har jo både arme og ben, hænder og fødder. Det betyder, at vi ikke er ens.
og heller ikke nødvendigvis har de samme muligheder og opgaver. Og når der er ophedet og voldsomme diskussioner mellem religioner og religiøse mennesker, skyldes det ofte, at vi har stirret os blinde på, at vi alene har hele sandheden, og glemmer, at forskelligheden også kan være en del af fællesskabet. Og så synes vi, at alle de andre i øvrigt skal være ligesom os. Men et legeme, der kun er hænder, eller kun fødder, ja, det dur jo ikke. Ligesom et fodboldhold med kun målmænd ikke vil have en chance i Superligaen. For hvis livet kun bestod af det, vi er i stand til at forstå, det vi kan resonere os frem til, det vi kan tænke os til, ja, så vil det være et fattigt liv. For livet i Gud er langt rigere. Mere mangfoldigt, fordi den guddommelige kærlighed er uden vores begrænsninger og uden vores forbehold. Ja, en kærlighed uden forbehold, det er jo langt ud over, hvad vi kan forstå. Fordi den ikke selv kan finde vej ud af vores tænkning, men må gives os, rækkes os igen og igen. Og er langt ud over, hvad vi kan fatte og forstå. Så også vi skal tage imod, akkurat som et lille barn. Også vi skal give slip på trangen til at skulle forstå alt. Og bare lade os bære og være. Lidt på samme måde som når vi lader os bæres oppe af vandet, når vi svømmer. De første gange føles det meget sært, at vi ikke bare falder til bunds. Men vandet holder os op, og dåbens vand holder os oppe. Vi kan lade os bære, for Gud holder os oppe. Den viden er hverken hemmelig eller forbeholdt de særlige indviede. For Guds tegn i verden, den har vi lige i julen fejret. Et lille, ubeskyttet barn. En ny begyndelse, der overtrumfer alle de gamle begyndelser. Og den begyndelse, han fortalte os og fortæller os, hvem han selv er, ved at fortælle os, at Gud elsker dig. Og dig og mig. Og hvor uforståeligt det end er, så fortæller Gud os samtidig, at vi ikke skal være bange for døden. Ikke være bange for mørket. For livet er værd at leve i troen. Og det er at bo i Gud. Det fortalte stjernerne, der lyste, og englene, der sang om en glæde for alle. Stjernen lyste for de vise mænd, som for alle andre. Og det er også en stjerne, som vi kan følge. Og på den måde fordel i livet. Fordel i det, der virkelig betyder noget. Og det kræver ikke tænkning. Det kræver noget andet. Nemlig at vi er i stand til at se med vores hjerter, som en lille prins også engang formulerede det. At vi er i stand til at tage imod, ligesom et lille barn. Ikke at vi skal blive barnagtige eller barnlige, men tage tillidsfuldt imod, ligesom børnene bedst gør. Så vi skal gakke ud og gøre lige så. Amen.